Corona dentro. Gik lige for 5 helt ude, mand. Se med igen. Skal vi gå ind og kigge? Ja, lad os gå ind og kigge. Du har ikke andet din telefon. Nej, har jeg ingen telefoner. Ellers så ved du noget, jeg ikke ved i hvert fald. Shit, mand. Det var gik fra helt ude, nummer 5. Til nummer 1. Nå, nu er vi med igen. Den quali. Det er 76, den skal have. Åh, den er god. Det er den der, som du kørte i træningen, som du synes var helt vild. Malte, ja. Skide godt. Det var det. Jeg gerne have. Nu vinder du.